Til produktionen af værket må jeg kun bruge objekter fundet på stedet. Det vil sige, at man må ikke tage nogen instrumenter med hjemmefra. Det eneste, jeg som regel har med, det er en golfbold. Alt andet er ligesom dikteret af, hvad man kan finde i det hus, man arbejder. Og hvad man kan finde på at bruge de her objekter og elementer til. Så skal der være en form for en stærk form for linearitet i den her bevægelse. Det vil sige, at der skal være en umiddelbar forbindelse mellem en lyd og den næste. Hver komposition eller hver rute bliver selvfølgelig fuldstændig unik, fordi den kommer til at bestå af de her ting, som kun findes på det her sted. Til sidst skal det forme et loop, så jeg skal ligesom ende der, hvor jeg startede.